Iværksættervirksomheden Webstech hjælper landmænd og grovvarebranchen med at overvåge råvarelager med en innovativ trådløs sensorteknologi. Webstech begyndte som vinder af innovationskonkurrencen i Agro Business Park. Tre år senere er virksomheden gået ind på det kommercielle marked med sine overvågningsløsninger. Webstech er i dag en udviklings- og produktionsvirksomhed inden for software og elektronik. Vores kerneprodukt i dag er et trådløst sensorsystem til biomasseovervågning, specielt inden for ensilage, korn og frø. Og samlet set så er Webstech en virksomhed bestående af 7 mand. I december 2011 købte Dansk Landbrugs grovvareselskab sig ind i Webstech og gik samtidig ind i salgsarbejdet. Perspektiverne er, at via Webstech, der kan vi langt bedre komme ud til vores kunder, f.eks. levnedsmiddelvirksomheder, detailhandel, og vise dem, hvordan vi har passet på afgrøderne, hvordan vores landmænd har passet på afgrøderne. Det synes vi er rigtig spændende. Perspektivet er selvfølgelig også, at vi kan bruge det her til at markedsføre i andre lande, og dermed forhåbentlig lave et større forretning ud af det. Vi synes også, at Webstech er spændende ved, at det kan formidle et interessant samarbejde med universitetsverden, hvor vi kan stille mange andre spændende udviklingsprojekter i fremtiden. Webstech har gennem INBIOM og Agro Business Park fået hjælp til at drive virksomheden frem til det, den er i dag. INBIOM har været en betydelig medspiller for Webstech i hele den her opstartsfase. Dels med rådgivning omkring, hvordan det er at starte virksomhed op, dels omkring hele den her forretningsmæssige udvikling, fordi med min baggrund som forsker, så er det jo bestemt noget, jeg har brug for. Og ydermere så har en væsentlig ting, som vi har fået assistance til, det er også hele projektansøgningen, så vi har fået supplerende kapital ind igennem forskellige former for udviklings- og demonstrationsprojekter i den her opstartsfase over de sidste 2,5 år.